elektronikfabrik BO leverede endnu et skuffende resultat for alle 4 kvartaler i 2014-15. Vi stiller videre til studieverden Mikkel Christensen, som står klar med chefanalytiker for Børsen. I dag har vi besøg af Søren Abo, som vil fortælle en smule om Bang & Olufsen. Yes, Bang & Olufsen, eller BO, er en dansk produktionsvirksomhed, der har hovedsæde i Struer, og derudover har de filialer i mere end 70 forskellige lande. Det er en koncern med omkring 2.000 medarbejdere, som er fordelt ud over de mange lande. Virksomheden blev grundlagt af Peter Bang og Svend Olufsen i 1925. Det er en virksomhed, der designer, udvikler og markedsfører et udvalg af high-end hi-fi produkter med fokus på elegante designs, kvalitet og brugervenlighed, hvor de samtidig har formået at kombinere dette med de nye teknologier. Virksomheden befinder sig inden for elektronikbranchen, og hvor de herunder har musiksystemer, fjernsyn og telefoner. Virksomheden befinder sig under 2 forskellige forretningsområder. Hvilke er de? Det er både B2C-markedet, altså hvor de sælger direkte til os kunder, og så er det B2B-markedet, hvor deres produkter indgår i andres produktion. Og det er for eksempel, at de før har haft et samarbejde med Audi, hvor de har leveret musiksystemer til Audis biler. De havde et rimelig skidt årsresultat i forhold til den omsætning, de havde i 2014-15. Kan du fortælle om det? Ja, altså i 14-15, der havde de en netomsætning på hele, 2.300 millioner, hvor resultatet det kun blev på et plus på 57 millioner. Og altså virksomhedens egenkapital det år blev på 1.921 millioner. Salget svigter og høje omkostninger tynger BO. Sådan lyder overskriften på en af Jyllandspostens artikler. Nu vil chefanalytiker hos Børsen Søren Abo kommentere på nøgletallene. I BO er rentabiliteten blevet forringet over det sidste år. Ved analysering af afkastningsgraden ses en tilbagegang fra 4,9% i år 2011-2012 til minus 24,7% i år 2014-2015. Det vil sige, at BO's afkastningsgrad ligger på et ikke tilfredsstillende niveau, sammenlignet med gældende markedsrente på 6-4% plus et vist risikotillæg. Virksomhedens indtjeningsevne har i perioden haft en negativ influens på afkastningsgraden. Overskudsgraden er i årenes løb forringet med 37,6 procentpoint. Udviklingen i forholdet mellem omsætning og omkostninger til produktion, udvikling, distribution og markedsomkostninger har haft en negativ indflydelse på overskudsgraden. Derudover har BO's kapitaltilpasningsevne også forringet en anelse i analyseperioden. BO er altså blevet dårligere til at tilpasse aktiverne. Egenkapitalen forrentning er fra betyder, at omsætningen til 2015 faldet med 791%. Ejerne har i 2014-2015 ikke opnået en forrentning, der overstiger markedsrenten. Det vil sige, at de befinder sig på et utilfredsstillende niveau. Gældsrenten for virksomhedens vedkommende er højere end afkastningsgraden. Det betyder, at virksomheden taber penge på at arbejde med gæld. Samlet set viser udviklingen i BO's rentabilitet et meget utilfredsstillende forløb. Dertil var soliditetsgraden i 11-12 på 56%, det vil sige, at 56% af de samlede investeringer i BO var finansieret med egenkapital. I de forløbende år steg soliditetsgraden, hvor den i 2014-2015 endte på samme niveau som i forhold til 2011-2012. Ud fra soliditetshensyn er dette et tilfredsstillende niveau, da virksomheden kan tåle at tabe 56% af aktiernes værdi, før långiverne lider tab. Likviditetsgraden i BO er steget, og ud fra virksomhedens likviditetsmæssige situation ser det godt ud ved udgangen af 2015. Da likviditetsgraden ligger langt over 100%, hvilket vil sige, at virksomhedens omsætningsaktiver er en del større end dens korsfæstede gældforpligtelser. Så Anne Nielsen, du siger simpelthen, at virksomheden er blevet dårligere til at tjene penge. Hvad er de grundlæggende årsager til BO's nuværende situation? Altså salget på nuværende tidspunkt, det lever slet ikke op til virksomhedens forventninger. Det er især de her dyre AV-produkter, som er flagskibet og ryggraden af BO, der sætter dårligt. De formår simpelthen ikke at tjene penge på de mange nye produkter eller deres investeringer i nye butikker. På hvilke områder mener du, at virksomheden kan rette op på deres situation? Vi er simpelthen nødt til at producere både smartere, og vi er simpelthen også nødt til at producere billigere, hvis udviklingen i virksomheden skal vendes. Det er ikke tilstrækkeligt godt at øge omsætningen, når man ikke kan tjene penge på at sælge mere. I er oppe mod kæmpe store konkurrenter, og I forventer at vokse ca. 10% om året. Er BO stor nok til hele tiden at udvikle nye produkter? Ja, det er vi. Men den forventede vækst er ikke tilstrækkeligt stor til at udvikle og lancere nye produkter i det tempo, som er nødvendigt. Det har vi vist med vores BO Play, som lancerer et nyt produkt hver måned.
Vi siger tak til Anne Nielsen, underdirektør for BAO.